Hej og velkommen til den her video. I dag så spiller jeg Building Crush sammen med min far. Sig hej, far. Hallo. Ja, og så skal jeg lige ind i spillet. Eller, ja, jeg skal bare se, om han spiller Building Crush. Så skruer vi lidt ned, oh my god. Optimize. Jeg er ved at lave en lastbil. Hold op. Ja. Skal jeg bruge noget her? Nej, det tror jeg ikke. Jeg prøver lige at køre over til min far og vise hans lastbil. Fordi han arbejder nemlig som lastbilchauffør. Prøv at se, hvor godt den arbejder. Man skal kun place 2 hjul på hver side, så 4 hjul. Man bestemmer selv hvor. Ellers så kører den alt for hurtigt, så kører man bare ind i styrehuset, der hvor jeg sidder. Hej far! Hvad er det, du har bygget? Den ser god ud. Prøv at se min lastbil. Prøv at se, hvor godt den sådan fungerer. Der er snor imellem. Jeg er bare lige min lille søster. Hun råber meget. Men ja, skal jeg vise dig min anden billede? Ja, min anden billede. Prøv at se, det er min sværeste bil. Det er min sværeste bil. Når man kører den, så er der andre mennesker, der kan køre den. Så destroyer de bare blok for mig. Det er ikke sjovt. I kan jo komme ind og spille med mig en dag. Hvis de bare skriver til mig nede i kommentarfeltet og giver mig jeres username. Og hvis I ikke ved, hvad det er jeres navn, I hedder i Roblox. Jeres første navn, jeg hedder det Roblox. Jeg hedder Nord 2017, okay? Det er sådan i første ja, og så viser jeg lige mine boremaskine. Prøv at se, hvor rundt med. Ikke lige. Nu kommer den fra tilbage. Så kan man se. Den blev bare deleted instant. Oh my god. Prøv at se, den er sten. Hvis den gider dreje. Oh my god. What the red did you? Ja. Nej. Slå du det væk. Hold on, guard. Guard, kom her. Kom her, guard. Oh my god. Oh my god. Og hvis I ikke allerede har set min vens kanal, så hedder den altså Ildmanden. Nej, jeg sidder fast. Oh god. Oh my god. Ja. Og så prøv at se her. Så lige den her. Den er ikke helt færdig nu, fordi jeg har build limit, så kan I ikke se noget i bunden der. Så bunden af min skærm, hvor noget i bunden. Så I prøv at se, så nogle blocks kan jeg slet ikke place. Den her kan jeg slet ikke place. Den virker bare sådan her. Jeg drejer lidt til siden, så jeg er ikke rigtig på. Nej. De kassede. Så kan jeg prøve at låne min anden billede. Og der er det en plænelåmaskine. Plæneklipper. Det må også kalde den. Sådan der. Nej, det her det blokker mig. Nu min lille søster kalder lige igen. Så. Nej. Prøv at se. Så. Ja, den er ret stor, så jeg kører ind i alt, så ja, det er ikke så dejligt. Det var den billede 4, og så billede 5. Det er også en drill, bare ikke med særlig mange. Man kan godt place meget mere. Ikke særlig, men det er der ikke. Kan jeg godt place nu. Men prøv at se, det var det var lige så mine venner kunne sidde der på. Men prøv at se, så kører meget hurtigt derude.
Ja, og så kommer jeg lige... Shing! Det virker også ret godt. Og så er der også bare lige nogen på hjulene, så den ikke sidder fast. Ja. Multibil! Har flipbilt. Den har jo lige vist sig. Det er bare lidt en anden... Jeg ved det ikke. Jeg kan lige prøve på så kan vi lige gå sådan her. Har jeg den? Nej, det... Nej. Spil, view, sample, og så kan vi lige slette den. Så er den her. Og så har vi en mere billede, vi kan save. Så jeg har stadig nogle cubes. Og så på så er det smarte ved det, så kan jeg lige save den. Og heroppe kan man vælge farverne. Jeg var lige valgt blå, fordi det er min yndlingsfarve. Ja, og så den her. Den er lidt mærkelig, men ja. Men jeg ved ikke. Jeg kom til at save den, da jeg kom til at blive smukt der. Men når man kører, så drejer den rundt. Det synes jeg, det er smart. Shing. Au, man vælter næsten. Der er min far. Jeg kan lige hjælpe ham med en guld. Man skulle tro, jeg næsten fløj. Hvordan facede jeg lige igennem det der? Kom nu. Jeg får mange penge af det her. Eller 100.000 kroner, men det var meget flot det her. Men det. Ja. Tror jeg ikke, jeg havde flere. Ja, det var det. Men ikke det her for den her video. Ja. Det her. What do you invite? Jeg er ikke nu, der. Vi lige nu så laver jeg en film jo sammen med jer, der ser den. Men jeg laver den ikke lige nu, når jeg ser den. Så har jeg lavet den. Det var lidt fjollet. Jeg sagde det, men hvad skal jeg så lave? Du. Ja. Så kan jeg også høre mig sådan. Og så... Ja. Der skal i hvert fald... Jeg har hjul, kan jeg se. Så kan jeg lige en spike. Jeg skal ikke bruge kroner. Jeg skal i hvert fald også bruge sovblit. Det er spikes. Jeg tror også, jeg skal bruge pistons og... Jeg skal bygge. Jeg kan ikke bygge den over. Lawnmower. Det tror jeg ikke på, det er en plæneklipper. Hvordan har den de der insane sauce? Men ja. Så laver bare lige en platform. Så. Det tænker jeg fint bare lige. Så og så. Jeg kan lige så godt lave en træ. Så kan jeg lige... Nej, ikke så lidt. Jul. En, to. Jeg har kun 3, så dem skal jeg... Det er brugt på forrest jul. Så kan jeg bare lige... Sådan en. Se her, så kan vi nemlig... Kigge sådan her.
det er lidt for det der. 2. Så skal jeg bare Sawblade. Skal lige teste den. Oh my god. Skal jeg se, om den virker? Kan jeg også se, at oh my god. Ja, det virker. Jeg tænker bare, at det skulle være lidt bredere, så vi kan lige... Måske 2 ting er fint, ja. Så er der også lige en ekstra blok der. Ja, det tror jeg, det er meget fint. Og så... nej, det var ikke engang så lidt. Så... hvorfor ikke den ikke sådan der? Hop. Så... Kom nu. Og så prøver vi herover. Hvorfor er den automatisk den vej, men den her, så er den slet ikke. Man kan gøre den her. Så er den. What? Der var den. Ja, så kan vi lige place nogle hjul her bag os. Vi skal høre min lille søster og far snakke, så er det bare fordi, det vi snakker om noget. Og der er min far igen. Kig. Nej. To blokshøjer. Så tænker jeg også, det er fint. Og så... 1, 2... Og så... 2, 3... Nej... 4... Der er 4 på den række. 5, 6, 7... Nu burde det være langt nok. Prøv at se, vi får... Der stejler! Hold op. Det tænker jeg skal gøre med. Så laver lige en blok. 2, og så... Så burde det 8. Hæ? Hvad sker der? Hvad? Så. Der er i hvert fald mindre hop. Hvordan kan de andre gøre sådan? Den ikke hopper. Jeg tror også, jeg vil med flere hjul. Jeg tror bare, det er jul. Det ser meget bedre, det med flere hjul, men nu vil man i hvert fald ikke bagover. Men nu skal jeg bare have forover. Så tænker jeg, at der var en 2 bloks længere. Nej, ikke 2. 1 meter faktisk. Nej. Mangler en hjul, så tænker jeg lige at tage nogle andre hjul. Tag bare de bedste hjul, jeg kan få. De. Så. Kig. Ja, men
jeg tænker, det var alt for den her video. Vi ses!